Til Cytex Gaming, nej, Cytex Place, og i dag er det Texture Pack Release. Wow, prøv lige at se herovre. Oh my god. Jeg gør bare, laver bare lidt mere. Det er nok start. Det brænder fanden med det. Fantastisk start. Nå. Men ja, men skal vi ikke bare starte med sortsene? Tænker. Det her, det er Rain PvP svær bare. Det er wood sword, gold og stone, iron og diamond. Og bone, pilen og bone, det er den her. Den er rigtig fed. Den har vi taget på Girls Orange Pack. Og pilen, det er den her. Og så det her, det er fishing rod. Den er sådan noget lidt orange i det, som I kan se. I går lige. Den er mega lækker. Og det her, det er bare partiklerne ved en... Wow. Ved en poison. Hvorfor kommer der ikke nogen partikler? Skal man gå i mod 0? Nej, det er fordi, det var din settings, som tror jeg. Men der står i hvert fald GG. Ja. Ja. Nå. Men det her, det er golden apple. Nej. Det her, det er apple. Golden apple. Og guard apple. Og det er rigtig, rigtig fedt. Som I kan se. Og ja, hvor fanden er bootsene? Kom her. Jeg elsker guard apple. Og det her, det er armor, hvis det er taget på. Så rigtig lækkert ud. Og det her, det er så de armor. Jeg vil bare lige vise de to armor. Wow. Sådan ser det ud. Rigtig, rigtig fedt. Det er så vand. Sådan der. Og så lige toolsene. Dem synes vi er rigtig, rigtig fede. Det her, det er hoven, som du kan hoge alle mulige steder. Det er sådan, du kan smadre dem med. Det er ikke så, du kan smadre sten. Og det her, det er stone for eksempel. Og det her, det, ja, det er bare default. Det er fedt. Og det her, det er skovl. Og ja, I kan lige se her, vandet er klart, så man kan tydeligt se en chest, for eksempel, hvis det er survival game. Så hvis du kommer ud, der er en chest. Så det er rigtig, rigtig dejligt. Og ja, der er low fire protected penge. Low fire. At jeg ikke mister liv. Nå ja, det skulle jeg, fordi det er guardable. Men ja, det er fedt. Rigtig, rigtig fedt. Men jeg vil bare sige tak for, at I har set med. Vi ses. Hej hej.